Hej. Kanon. Tillykke med det. Tak. Det er flot. Den er rigtig fin. Ja. Hej, hej. Flot, ikke? Ja. Helt fantastisk, mand. Ja. Kanon. Og så får du lige skudt ham. Lige her. Ja. Den kom ind ad sprøjtesporet her. Ja. Stille og roligt. Det startede jo med, at jeg var ude ved parkeret dernede. Ja. Så tog jeg stille og roligt ud. Så kunne jeg se en rå. Ja. På sporet. Ja. Og den var 20 meter fremme eller sådan noget. Jeg kunne ikke se, om det var en rå eller en buk til at starte med. Og så jeg stillede skydestokken op og gjorde klar. Ja. Og så bevægede jeg mig sådan stille og roligt ud, så jeg kunne se den. Men den så mig. Og så løb den ind i skoven. Ja. Jeg tænkte, okay, nu lister jeg mig stille og roligt op. Ja. Så er det meget roligt. Ja, nemlig. Jeg kunne godt se, at det var en ro, men hvis der er en ro, så er der en buk. Ja, så kommer der et lejr. Ja. Så kom jeg på plads herinde i, og så kom den stille og roligt. Og jeg tændte på kamera på riflen her. Ja. Og så op, og jeg har rystet. Det var altså. Og så den kunne godt se mig. Ja. Og det var sådan et spørgsmål, hvad gør den nu? Går den frem? Går den tilbage? Ja. Hvad gør den? Jeg fik den op, og så stille og roligt, okay. Ej, nu bliver jeg nødt til at skyde. Altså, nu skyder jeg altså. Ja. Og så afsikrede, og så fik jeg skudt, og jeg tænkte bare, okay, nu skyder jeg. Perfekt skud eller ikke skud, det skal bare skydes. Ja. Så den ligger lidt foran. Og det er jo lige, ja. Det er godt skud. Og så... det er da godt. Ja, det er jo fantastisk, mand. Kan man sige, om den er en gammel eller hvad? Jeg ved ikke, hvor... Jeg har ikke stand her. Nej, det har jeg heller ikke. Ja, det er flot. Ja. Det er flot, den her. Hvad dengang du har set sidste gang så? Det var den samme, ja. Ja. Det er det samme, jeg har gået efter. Ja. 4 gange. Og så hvad hedder det, 5 minutter efter. Ja. Hvis ikke engang 5 minutter, så kom Thomas med traktoren rundt om hjørnet og skulle til at køre op på sporet her. Ja. Nej, stop. Ikke køre over den. Nej. Så... Det er kanon. Ja. Min første bukmand. Det er kanon. Ja. Tillykke med det. Jo, tak. Det er super. Ja. Jeg er rigtig glad. Ja. Det er specielt. Ja, det er den også. Jeg synes, den er lidt høj. Ja, det er meget fint høj og kraftig rosenkrans, ikke? Ja. Altså hernede, ikke? Jo. Og så den har det her sprossen på det, ikke? Altså det er jo en ulige 600. Ja. Det er flot. Ja. Det må jeg. Jeg tænker, nu, det er min første buk, så skal jeg gratulere dig. Jo, tak skal du have. Det er så fedt, når man skyder den første. Så. Jeg er helt oppe at køre. Ja, og den gik bare ned i skraldet? Ja, den hoppede lidt, og så... ja, og så, hvad hedder det, jamen, den 1 meter eller 2 eller sådan noget. Ja. Og så... Du har skudt den godt der. Ja. Men altså, det var... Ej. Ja, det er godt. Det er rigtig godt. Ja. Perfekt. Ja, helt perfekt. Hvad med dig? Har du set den? Nej, jeg så 2 råer, når jeg gik på plads her til morgen. Ja. Men jeg ved ikke, om der har været en anden ude, men jeg tænkte, nu du har skudt den på. Jo, tak. Jeg sidder der i der. 5 kilometer der, mig. Okay, ja. Lige på andre siden. Lige når man kommer, der er det sænkning der. Lige på andre siden af backtoppen faktisk sidder jeg. Ja. Op til den her skov og sådan noget. Men kornet der, hvor jeg sidder, det er jo så højt her, så man kan ikke se, om der ligger noget ude i mærken. Jo. Nej. Altså, men det så bare vent, det er jo. Det så rejse de så. Ja. Ej, det er godt. Ja, det er flot, jo. Der er nogle fine perler herovre. Ja.
er lidt sjov. Ja, det er. Den er sjov, og den kommer sådan ud her. Ja. Ja. Så stod du heroppe og skød? Ja, her bagved. Ja. Jeg synes, det er det bedste udsigt. Ja, men helt sikkert. Altså, det, i mangel på en skydesteg, så det er jo det bedste sted, det højeste sted, ikke? Jo. Hvor du har enten kommet det dernede fra, eller kommet det derfra. Ja. For jeg tror, de trækker her, den her vej over, ikke? Jo. Så. Der er masser af spor. Ja. Den her vej er så inde, så går det her inde i skoven her. Med dammen. Ja. Ja. Jeg ved ikke, om de drikker vand, eller hvad det gør. Men sidste gang, så var jeg, da jeg så den 16. så kom den samme vej. Ja. Præcis den samme vej. Okay. Så gik den, og så hoppede den, løb den ind i skovstykket her. Ja. Og det var det samme. Jeg var helt oppe at køre. Jeg kunne simpelthen ikke få sigte på den. Og jeg tænkte, nu gør jeg det. Nu får jeg den op og får vi skudt i hvert fald. Ja. Og så, kvarter 20 minutter senere, så var den inde i skoven, 10 meter fra mig. Okay. Men det er der jo ikke, det er tykke grene. Ja. Og hvis jeg skudte den, så var kuglefanget ikke over den heller, i forhold til grisene og i forhold til... Jamen, det er det, hvis man skal altså lige have styr på det hele der. Jo. Men, det er rigtig godt. Der ligger det, ikke? ja, det gør den. Ja, det er. Nå, så skal den brækkes. Ja. Og hvordan gør vi det? Det gør vi. Starter du med halsen? Måske tage et billede først. Ja, det kan du gøre. Ja. Sådan. Det er godt. Fik du filmet altså? Jeg har lige filmet os to her. Fik du filmet?